væk derfra, og så prøv bare op i hovedet og på hovedet. Ja, vi har en vinder først derude på madras 1, eller madras 2. Blå Bryger, Dima Krashenko, han vinder på Champions Overleg. Og til trænerne og buderne, så kan vi sige, at der kommer en ny omgangsliste nummer 2 for kampene i 74 kilo på omgangsliste 2 er forkert kamp nummer 22-23, tror jeg det var. Så det skal jeg lige sørge for. Så ikke på baglæg. Op med hovednummer. Og de næste hold til klarveje så i 36 kilo kamp nummer 9 med Joni Hansen fra Frederikshavn mod Markus Vink fra Markus. God man advarsel. Ja, han var ikke aktiv nok. Og vi har også en vinder af anden periode på madras 2. Også på Champions Overleg med. Og det blev... Nej, det passer ikke helt. Eller han skal have lavere 3 og så en Ja, dommeren var så enig om, at der var scoret 20 point, så vi har en vinder på madras 2. Og det er Dima Krashenko fra Hercules Ulf.